Så, velkommen til denne video. I dag har vi hans storesøster med, og vi skal lave 24 timer i Stuen. Ja, så lad os se. Vi sidder allerede i stuen, så vi tænder den om 3, 2, 1 nu. Så er tiden gået i gang. Så ja. Ja, nu skal jeg lige lave noget til det, så går du, ikke? Og så laver du selv noget, ikke? Nå, så skal vi have nogle gode ting for at spille måske en PlayStation 5 med. Det kan vi måske godt tage. Okay, dynepude. Ja, pude. Dyne. Ej, hvordan? Shit, man. Hvordan skal jeg gøre det, når jeg holder min kamera? Er du klar? Ej, ikke nu. Nu tager jeg lige kameraet. Hej alle sammen. Okay, så nu skal vi lige ind på mit værelse. Fordi jeg skal pakke mine ting. Det vigtigste er egentlig bare lige min dyne og min pude. Og ja, jeg tror, der er en lader til min telefon. Så lad mig tage alt det her med. Har du pakket dine ting? Typisk, ja. Så er 24 timer startet nu. Nu kan vi gå ud. Boom. Og vi har sådan en fjernsyn. Vi kan se på. Så ja, hvad skal vi lave? Ja, vi kan lige Jeg har det hårdt. spille. Det skal jeg bruge for. Og vi har også en god udsigt her, og vi har katte, og vi har hunde, så vi kommer til at have noget at lave. Nu lukker vi den her dør. Vi må ikke gå ud her. Har vist den? Ja. Vist den lille valve. Prøv lige at se de her små valve. Vi har ikke noget at lave, så er de ikke søde. Nå. Men ja, klokken er jo faktisk 3 nu. Klokken er 3:11. Ja. Ja. Så klokken er 15:11, eller hvad? Kvart over 15. Ja. Så ja, der råder lidt. Så skal vi tilbage igen. Jeg tror en af os skal sove på gulvet, og den ene skal sove her. Hvad?